far, det kan ikke være sandt. Hvad? Det er Kovu. Kovu! Han skulle have sådan en... Jeg skal give ham! Jeg skal give ham! Her, hold mig tilbage. Okay. Jeg skal give ham! Jeg skal give ham! Okay. Der er vist ligesom noget, du har misforstået her. Nå. Hvad laver han her? Prøv at se det arve i hans ansigt. Ja. Han har intet at gøre her. Hvorfor kommer du tilbage? Simba, jeg havde ikke noget at gøre du med... Du hører ikke til her. Vent. Jeg beder dig tilgive mig. Far, ved du ikke nok? Hør på ham. Stille! Jeg lovede at lade tvivlen komme dig til gode. Og nu får du din dom. Forvisning! Nej! Nej! Som skar. Ondskaben lyser jo ud af hans dag. Forræder. Skandale. Som skar. Og skam. Jeg har nu aldrig haft tiltro til ham. Han er hvad han er. Som skar. Og skam. Han er jo kun sin anden. Lyser jo ud af hans dag. Jeg har nu aldrig haft tiltro til ham. Lad mig spænde den hyæne. Oh.